Hej, velkommen til den her video. I dag, der er jeg dum. Sådan er man dum. Og man kan være ekstra dum. Man kan ja. Din tur. Det var ikke noget. Sådan slår man, eller klasker en Sebastian. Og igen gør man det. Hvad skal vi lave? Hvad skal vi gøre nu? Nej, jeg kan ikke slå. Trollface. Trollface. Hvorfor skete det? Fordi jeg er større end ham der. Yeah! Nej, det er det sgu da ikke. Ja. Nej. Du sagde lige ja til det. Hvad fanden laver du, Sebastian? Du skal... Du må ikke dø nu. Jo, jeg er med. Nej, det må jeg jo ikke. Men du hjælper dig, før du flækker mig. Åh nej. Skal du selv spille pusse med mig i det hele? Sig farvel.